passende afstand. Det er modtaget, så vi venter lige lidt. Og værsgo kør. Så du kan se til at starte med her, vi har de her kejler her. Så der skal vi over til højre her ved den gule kejle, uden at ramme selvfølgelig. Og så kommer vi over til den anden gule kejle herovre på venstre siden. Nemlig. Og så skal vi egentlig bare fortsætte sådan lidt lige ud over til højre herover og gøre det lidt bred svinget. Og så skal vi over til venstre her. Her kan vi godt bygge lidt fart på. Og så skal vi sådan ned bagved her på en måde, ned til højre her. Og her kommer vi ned i den første bremsezone. Der kan du lige mærke bremsen, når vi kommer helt ned for enden hernede. Så hvis du lige bremser en gang her og mærker efter. Ja, det var sgu meget godt. Så kommer vi ind til kejlen her. Går ud bredt til kejlen her på højre side. Og over til kejlen på venstre side. Og så holder vi i farten her. Vi behøver ikke at bremse, vi holder bare rundt her ind til kejlen her på højre. Ud bredt til venstre igen. Vi vil holde farten her. Og så skal vi skarpt ind til højre her. Så der er vi godt til. Nemlig. Vi kan fortsætte over til højre herover. Lige præcis. Og så går vi ned i et hovnål hernede. Og vi bremser en lille smule nu. Ja, lige præcis. Og kommer ned til hovnål hernede. Nemlig. Og så er vi i det sidste dobbeltsving inden langsiden. Så her bygger vi bare stille og roligt farten op. Vi holder os ude bredt her i det stykke her. Og så går vi ned i svinget her, hvor det bliver sort. Så der kommer vi lidt nedad. Og så op ved kejlerne må du give fuld gas, indtil du ser bremseskiltet. Der skal du bremse ud for det. Jeg kommer også til at sige det. Så værsgo, giv fuld gas. Og så bremser vi her. Lige præcis. Perfekt. Det var meget behageligt. Så tager vi den til venstre her. Og går ud bredt i svinget igen. Holder bare hastigheden her. Nu er det så fint. Ind til venstre her. Og starter bare med at bygge farten op, hvis du vil det. Og fortsætter bare med at bygge farten op igennem sektionen her. Ind til højre her bag ved kejlerne. Og bremser ned her. Og så når vi lige kommer igennem svinget, så holder du lige over til højre herovre. Og bare lige holder her. Bare lige hold her, bremser en gang. Lambo holder stille her til overhældning. Vi kører venstre op. Og Lambo, der kommer en Audi. Audi kommer bare forbi. Ja tak. Og så fortsætter vi igen. Og så over til kejlen herovre. Nemlig ud bredt. Og så rundt i det skarpe sving her. Og så over til højre. Holder bare farten her, det er så fint. Får den godt rundt her. Og tår til Porsche. I må fortsætte ned til de gule kejler. Værsgo. Bare stille og roligt farten op. Kommer ned i svinget her. Og værsgo, gå fuld på den, hvis du vil det. Bremser. Ja tak. Perfekt. Kommer ind til kejlen her, holder farten her. Går ud bredt. Præcis, går ind til kejlen her igen. Og værsgo, bygge farten op igen, ned igennem sektionen her. Så kan du bare fortsætte med at bygge lidt mere fart på, hvis du vil det. Nemlig. Kommer over til højre. Og bremser lidt her. Bremser lidt mere, bremser lidt mere. Ja, nemlig. Kommer ind til venstre. Præcis. Super godt. Bygger bare lidt fart op her. Holder farten rundt. Nemlig helt ud bredt. Skarp rundt her. Ja, lige præcis. Fedt. Over til højre. Bremser en lille smule hernede nu. Ja, nemlig. Godt ned. Nemlig. Fedt. Bygger den bare på samme måde stille og roligt op her igennem. Og værsgo.
Ja, tak. Perfekt. Og bygger bare farten op igen. Lambo, jeg har en Porsche bagved jer. Så skal vi ind i pitten herovre, hvor de skifter asfalt, så vi bare fortsætter rundt i svinget her, og så lige ud her i stedet for. Nemlig. Det var så 4 omgange i Lamborghini. 4 omgange. Jeg håber, at det var noget for dig. Ja, men den har næsten samme acceleration som Octavia. Er det rigtigt? Det er fandme fedt. Det er fedt, det her. Ja, det er det. Ja. Det er det.